forleden dag, da hun tog kjolen ud af skabet, rynkede hun panden. Og for der være en på seks af ugens dage, så om onsdagen en anden. Hun hentede mors den store skræddersaks og lå og gav sig til at klippe straks. Så tog hun kjolen på og spejlede sig, en ammerpige i lovkort. Da hun trådte ind i salen på kron, så vagte hun ærligt talt sensation. De stussede, og man viskede lidt og gjorde væk de store øjne. Men nogle synes nu, man skal vise, hvad man har, desværre af livets vorkort. Musikken spillede op til bedtemænd i klip, og Lone svang sig i lovkort. Hos drengene var glæden mangefold, men pigerne tog nu nok et forbehold. For selvom kjolen skal være kort for tiden, så bliver det spørgsmålet vorkort. Når folkedansen går, er stadig flere piger som lille Lone i lårkort. Kun ældre folk har ingen klemme med, de spørger sig selv, hvad skal det ende med. Men kan man lige at se på pigeknæ, så har man chancen med lårkort. De bærer den fine hue som før, og livstykket de med guldkæder snør. Og skruerne er i almue sti med nederdelen stoppet saksen. Men synes dansen går som ingen sinde før, det er sjældent man danser. Før så det ud som pigerne trillede af sted, nu kan man se at de danser. De flyver lystigt over stok og sten, på lange slanke søde pigeben. Og alle ved